Jeg vil vise jer, hvordan man bruger flip top cover ved Swap Magic. Det første man gør, det er bare at tage Swap Magic 3, se DVD'en, Playstationen, lukker lortet sammen og starter den. Og så kommer den stille og roligt frem. Hvis jeg bruger Swap Magic 3 DVD'en, hvis spillet, som jeg har brændt eller importeret af DVD, og det samme skal I gøre med Swap Magic CD'en, hvis spillet jeg har brændt eller importeret af CD. Det er vigtigt at huske, ellers vil den ikke kunne. Så er Swap Magic kommet frem der. Så tager man ikke og åbner den på den normale, men her i den der lille hul, man kan åbne den i, så man bare se den ud. Den. Kommer det spil, som man har brændt eller importeret i. Og jeg vil spille Final Fantasy X, som jeg har importeret fra Japan. Sådan der. Skal jeg lige have min der. Og så video mode. NTSC skal jeg vælge på grund af. Det er det video mode, som der er det samme i Japan. Og så bare load program. Så starter spillet. Jeg lader den lige køre frem til startmenuen, så I kan se, at det er international og ikke bare en fusk. Squaresoft. Der. Final Fantasy X International. Det var bare det. Jeg håber det.